Godmorgen, Michael. Godmorgen, Lea. Ej, hvor er det hyggeligt. Ja, det er godt. Jo, det er godt dejligt. sted at få det af. Det er fantastisk. Hvordan har du det, Michael? Jamen, jeg har det egentlig sådan rimelig godt. Altså, selvfølgelig er jeg utrolig spændt på at møde pigerne. Har du kunnet sove i nat? Jeg har haft lidt problemer. Det vil være løgn, hvis jeg sagde, at jeg så uden problemer. At der lige pludselig er så mange piger, som har interesse i at møde mig. Det er jo et ønskescenarie. Jeg tror bare, du sådan skal sætte dig lige og trække vejret et par gange, ikke? Og så når de så kommer, så giver du dem bare ordentligt krammer, så isen den er brudt. Ja. Det skal nok gå, Michael. Så er vi her. Det skal nok blive Så er vi her. Og velkommen til Langeland. Hej, Lene. Hej. Hej. Velkommen til. Velkommen til. Nå, hvad så? Har I været spændte på i dag? Ja. Er der nogen, der ikke har kunnet sove mere? Ja. Jeg vil sige, jeg har ventet dig et par gange i hvert fald. Op til i dag, der har jeg været super nervøs, og jeg er der også lige nu. Jeg står med svede hænder og ryster hele kroppen. Hvem af jer har lyst til at være den første, der skal ned og hilse på mig? Nej? Det vil du gerne? Ja, det vil jeg gerne. Så finder jeg et lille drik til jer så længe. Ja, okay. Værsgo. Ja. Hej. Cool. Hvad så? Må jeg fylde mig noget at drikke? Det er en krudtevæg, den der. Det var et glas eller nogen. Det er gastak. Cool. Hvad så? Ja, jeg kan godt tænke mig at vide, hvorfor du lige valgte at skrive til mig, og ikke var en til de andre landmænd. Fordi jeg tænkte, at du var alderen. Okay, det var man da. Ja, og så var jeg til på. Okay. Det tænker jeg jo så lidt. Det var en tynd en at vælge mig på. Jeg har 2 jagthunde, og den ene den er blevet blind, og den kræver måske lidt ekstra arbejde. Kunne det signere dig, eller er det noget imod det, eller? Nej, overhovedet ikke. Jeg har haft hund før. Okay. Så. Ja. Jeg kan mærke, at Michael er nervøs, ja. Og sådan jeg også. Det er også selv, så. Det er ikke lige kommet på mere. Nej, det er ikke. Så Ja. skal vi Ja. sige bare.